Hej med dig, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag i noget i ovnen hos Bagenærten. Hvad har jeg så monteret med til dig i mit lille vinterstudie i dag? Det er simpelthen sådan en af mine rigtig, rigtig gode pander. Og kan du se, hvad det er for en slags pande? Det er simpelthen en grillpande og hvorfor så er jeg nu her og blaffer med sådan en pande. Jamen det er simpelthen fordi måske du ikke kender den her type pande. Den er faktisk rigtig smart. Især måske hvis du ikke har hvis du bor i lejlighed og ikke har adgang til en grill, så kan du rent faktisk lave grillretter på sådan en grillpande her. Du kan stege en rigtig lækker stik øh, med grillstriber og du kan stege kyllingebryst. Du kan faktisk også stege lækre grøntsager på sådan en grillpande her. Fidusen er jo faktisk også med en grillpande, det er at du også kan stege uden fedtstof, fordi det er egentlig bare varmen fra panden der rester kødet eller grøntsagerne, og så kan du sådan helt, helt undlade fedtstof. Så den er faktisk, den bliver også kaldt en helsepande. Så øh, jeg, på noget af der har du faktisk flere, øh, eller mulighed for at finde flere opskrifter, øh, hvor jeg har brugt sådan en, en grillpande eller en helsepande, eller hvad vi nu skal kalde den. Men tak fordi du kiggede med. Hej hej.